Mia. Jeg arbejder som account manager i Dells. Som account manager, der sidder jeg som en del af de account teams, der håndterer nogle af Danmarks største private virksomheder. Det er virksomheder, der arbejder både nationalt, som f.eks. Københavns Lufthavne, og så kan det være virksomheder, der arbejder internationalt, men med hovedsæde fra Danmark, som f.eks. AP Møller Mærsk Gruppen. Og i dit daglige arbejde, hvad er så det fedeste ved at være hos Dell? Noget af det mest interessante, det er, at man arbejder internationalt. Man har kollegaer, som sidder på tværs af vores 3 regioner verden over. Derudover så har vi på kundesiden, der arbejder vi jo også med nogle kunder, som arbejder internationalt. Så deres kontrakthåndtering sker ikke nødvendigvis fra Danmark. Det kan være, at den sker fra Indien, og sådan er det også med deres indkøb. Så på den måde så har man en meget bred kontaktflade verden over i det daglige.